Vi har spørgsmål fra Oli Productions, der spørger, hvad er din computer specs? Jeg har en liste her, jeg kan læse lidt op af, og det er også mest fordi, så jeg glemmer ting igen. Jeg har et OCZ 600 watt modulær strømforsyning. Modulær betyder, at kablerne ikke er fastmonteret, men at du kan tage dem af, så du har nogle, hvad kan man sige, du har nogle moduler, du kan sætte i, ikke sådan modulær, ikke? En ASRock Z68, jeg kan ikke finde noget at sige det rigtigt, normalt dansk, ui. Extreme 4, rigtig godt med bundkort, virker godt. En Core i7-260K, og den har jeg så en Corsair H60 på, hvor der sidder en Scythe General Typhoon AP15 på. Og så har jeg 2x4GB DDR3 Kingston HyperX Genesis RAM. Så har vi en 260 GTX Core 216. Det er så, fordi der er en forskel på det, hvis du ikke nævner 216 eller ej. Det er, at der er lidt flere CUDA-cores, altså shader-cores. Og så er der 896 MW RAM på. 1 TB Samsung SpinPoint F3. Og en 64 GB Crucial M4. Det er sådan set det, der er i min computer lige nu. Nu kan jeg selvfølgelig godt nævne de der andre, man kan så nævne de andre ting, der sidder på. Jeg har også et DVD-brænder. Okay, big deal, hvad har jeg ikke det? Og så er der også, har jeg også en multikortlæser og en USB 3.0 front bay. Men det er jo ikke rigtig detaljer. Så jeg håber, du svarer på det spørgsmål. Læg en kommentar, når du har flere spørgsmål, så skal du på YouTube og lægge et videosvar.